Hej, jeg vil fortælle lidt om ammoniakproduktionen i industrien. Som vi kan se på den figur, der er her på billedet, der er dinitrogen og dihydrogen, som også kaldes en syntesegas. Det ser vi her. Den sendes ind i en reaktor i stofmængdeforhold 3:1. Omdannelsesgraden er 20%. Derfra kommer den så videre ind i kondensator, hvor der sker en kondensering, og nu er det så flydende ammoniak, der kan tappes, som vi ser her. Det resterende dinitrogen og dihydrogen, som ikke er omdannet, bliver nu sendt den anden vej og bliver så genbrugt igen. Jeg vil nu forklare lidt om udbyttet af ammoniak, hvor det er størst. Udbyttet af ammoniak er størst ved højt tryk og lav temperatur. Ud fra Le Chalais princip om et ydre indgreb i et ligevægtssystem fremkalder en forskydning, som formindsker virkningen af indgrebet. Altså ved lavt tryk, som vi har her, forskydes den i den retning, hvor der er færrest partikler. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvorfor det kun er ammoniak, der kondenseres. Det er kun ammoniak, der kondenseres, fordi man holder temperaturen under ammoniaks kogepunkt, men over dinitrogen og dihydrogens kogepunkt. Det vil sige, at inde i kondensatoren bliver der afkølet, eller der er koldt, til 0 grader. Og derpå kan vi så tappe flydende ammoniak. Så er der lidt om ligevægtsloven. Da ammoniak nu er flydende, altså liquid, og derfor ikke indskrives i reaktionsbrøken, men reaktanterne er stadig mod højre, og derfor er der størst udbytte. Derfor er udbyttet størst. Ved hjælp af Le Chalais princip vil jeg forklare, hvorfor at udbyttet af ammoniak er størst ved lav temperatur. Retningen, der formindsker indgrebet i vores tilfælde, får systemet til at afgive mere energi/varme. Den forskydning, vi har her, er en eksoterm forskydning, og den afgiver som sagt energi/varme, og det modvirker temperaturen. Hvorfor man tilsætter en katalysator, hvorfor det er vigtigt? Det er vigtigt at bruge en katalysator, fordi processen går hurtigere og sparer på energien. Økonomisk set vil det være bedre at anvende højere temperatur, fordi reaktionshastigheden er størst. Men i praksis er det for omkostningsfuldt at arbejde ved så højt tryk. Derfor gennemføres reaktionen på de moderne ammoniakfabrikker med en katalysator. Tak.